Hej allesammen, og hjertelig velkommen til den her video, og hjertelig velkommen tilbage til min kanal. Når den her video bliver optaget, har jeg fået 2011 følgere. Det er jo helt sindssygt. Hvis jeg lyder lidt mærkeligt, så er det simpelthen bare fordi, jeg er lidt syg. Jeg har lidt dårlig mave, og ja, det er ikke så godt. Men i hvert fald vil jeg bare sige tusind tak. Og den 5. maj, der lavede jeg også en livestream. Når jeg lavede den her video, har den ikke været oppe endnu. Men når den her video er oppe, så har livestream også været oppe. Hvor mine medlemmer var med og sådan. Jeg tror, det var hyggeligt. Det vil jeg gætte på, det var. Jeg var live i rigtig mange timer, vil jeg også tro. Men ja, den her video kan slet ikke gå på det. Jeg er så taknemmelig, og det betyder så meget for mig, at I gider at følge mig og se med på mine videoer. Jeg synes, det er helt sindssygt. Og som tak for det, skal der selvfølgelig også være en giveaway, hvilket jeg sikkert har fortalt jer om i min livestream. Jeg synes, det er helt sindssygt, at vi er nået så langt, og det er kun takket være jer. Og derfor skal en af jer selvfølgelig forkæles. I har muligheden for at vinde 1000 star coins. Så ja, det er jo mange. Eller man får 500 starcoins, men fordi jeg giver dem på en dobbelt starcoin, så får man 1000 starcoins. Der er kun én, der vinder giveawayen denne gang, og så må vi jo se, om der kommer flere giveaways andre gange. Men alt du skal gøre for at deltage, det er at subscribe selvfølgelig, like den her video, og gå ned i kommentaren og skrive done, og hvorfor lige præcis du skal vinde. Du må kun skrive én gang, ellers smider jeg dine kommentarer væk. Hallo, okay. Du ødelægger min video, Kate. Ej. Men endnu en gang, tusind tak. Og I må også gerne skrive, I skal skrive, hvorfor I gerne vil vinde. Okay, vi tager lige forbundet af, hvor Kate er forstyrret. Eller han er forstyrret. Okay, like, subscribe, gå ned i kommentaren, skriv done, og skriv, hvorfor du skal vinde, og måske hvad du vil bruge pengene på. Og igen, tusind tak for for 2000 subscribers. Det er helt sindssygt, at vi nåede så langt. Det havde jeg aldrig nogensinde troet, da jeg begyndte på YouTube. Det er helt sindssygt, så jeg vil kun takke jer. Det er helt sindssygt. Jeg håber, I nåede dagens video. Det var en lille video jo. Men ja, husk at deltage. Husk subscribe, like, og så ses vi bare i næste video. Hej hej!